store bogstaver. Hej Carl. Kan du huske reglerne for, hvornår du skal bruge store bogstaver? Okay, så prøv at se her. Hesten løber rundt på marken. Den kan løbe meget stærkt. Det første ord i et nyt afsnit og efter et punktum skal skrives med et stort begyndelsesbogstav. Ja, og faktisk skal du også skrive navne med stort begyndelsesbogstav. Det gælder både navne på mennesker og dyr, som for eksempel. Jonas har en hund. Den hedder Fido. Både Jonas og Fido er navne, og derfor skal de skrives med stort. Carl, nemlig Carl. Dit navn skal også skrives med stort. Ha,